for den over. Det er jo altså en ny. Det man sparer. Det gør jeg så. Det vil se det igen. Velkommen til Bit Brændt Stukket. I dag skal vi stikkes af myg. Nå, hvor er det irriterende. Der er også... Hej, hvor er det fint. Gå nu væk. Jeg vil gerne have, at vi lige prøver at teste, hvor lang tid I egentlig kan holde. Og den der, tiden er i gang. Men dog. Det her, det er ingenting. Lige fra jeg sætter mig ved bordet, så sværmer de, og man hører dem. Jeg skal starte med at byde velkommen til dig, Morten Dedi. Du har krøbet ind i noget tøj der. Det er jo fordi, ellers så bliver jeg jo også stukket hele tiden. Vi er omgivet af stikmyg. De suger blod. Jeg skal også præsentere dig, Jannik. Jannik Skov, ultravært. Jannik, hvordan har du det med det her projekt? Det er overhovedet ikke rart. Men det er også, fordi jeg troede, du havde fundet på et sejt dyr. Det her er jo ikke et sejt dyr. Jeg har måske lidt håbet på, at det er en kongekobra, eller et eller andet, jeg skulle stikkes af, eller bides af. Nu bliver det myg. Det er hundmyg, der stikker. Det er kun hunderne. Hannerne, de sidder rundt om i blomster og tænker, øj, masser af sukker. Mmm, juice. Nej, iha. Det her blod skal bruges til at udvikle æg. Tænk, hvis høns gjorde det samme for, at de kunne lægge æg, ikke? Ja. Jeg fornemmer, du er alt ukoncentreret. Ja, det er svært at holde koncentrationen, fordi der er... Det er så stressende. Der er så mange myg. Far, der er mange myg. Du er helt... Du sveder også helt. Når du sveder, så udsender du varmestråling. Altså, og det kan myg jo se. Og jeg sveder. Og det er jo altså en rigtig, rigtig dårlig reaktion at have. Det, se nu det igen. Fordi den der stresssved, det er jo også noget, som myggene kan registrere og sige, der er noget, der dufter af noget sved her, noget stort pattedyr, vi kan stikke i. Prøv at se her. Prøv at se den her nu. Jeg har den her gode en her, ikke? Ja. Er den nede i dig? Ja, den er total inde i mig. Jamen, altså, nu sidder den her lille myg bare og går til town på mine skinker. Og der sidder to på det der ben dernede også nu. Og bare går amok. Og så kom der en her på mig også. Nå, sådan. Og helt, der. Helt dybt der. Den er helt dybt i mig, den der. Det klør. Det er fordi, at... Hvor har jeg lyst til at slå den. Gå nu væk. Altså, grunden til, at det klør, det er, at myggen indsprøjter det, man kalder antikoagulerende blodfortyndende væske, for at nemt at kunne opsuge blodet. Og den væske, det er simpelthen det, der gør, at... Det var da utroligt. Der gør, at det klør. Det skaber en immunreaktion i kroppen. Altså, kroppen prøver at forsvare sig mod den væske. Prøv at se den der. Prøv at tjekke den der. Den bliver stor, den der. Den er bare i gang, den der. Du har også fået en god en her. Jeg har fået en god en lige ved siden af. Prøv at tjekke de her tre her på stribe. Nej, hvor bliver den stor. Den bliver stor og fin, den der. Det er også blevet en god ven for dig. Fløjt. Den blev fed, den gjorde. Den blev tyk. Nu er der rigtig, rigtig mange myg. Det er ikke rart. Sebastian virker til at gå endnu mere i panik, end jeg egentlig gør. Hvor er det irriterende. Altså, jeg når et stressniveau meget, meget hurtigt, som er så højt, at jeg jo slet ikke registrerer, hvad Morten og Jannik siger, og hvad der sker. Det klør allerede nu. Ja, jeg har så meget lyst til at nakke den der. Prøv at slå den. Ja. Hvor meget blod kan de have inde i sig, det bliver små? Sådan, at de fordobler, altså mere end fordobler deres vægt. Altså, de 3-4 dobler deres vægt uden problemer, ikke også? Altså, drenge, prøv at høre, vi er jo ikke kommet til det virkelig spændende endnu. Nå. Fordi det, vi faktisk skal undersøge lige nu, det er jo, at hvor lang tid kan I egentlig holde et sted, hvor der er rigtig mange myg? Reglerne er simple. Når du klasker den første myg, der er mange så har du tabt. Okay. Det var lige min warm-up. Nå, det er din mygge-warm-up. Sådan der. Tiden er i gang. Hallo? Nej. 1 minut og 15 sekunder. Altså, målet var jo, at jeg skulle lade de her myg sidde. Min reaktion, når de begynder at stikke, er jo... Gå væk. Nej, hvor er det ubehageligt. Jeg kan snart ikke mere. Jeg kan allerede. Jeg kan seriøst mærke dem på mine ben nu. Det bliver umuligt. Men dog, jeg klaskede ikke. Jeg klaskede den ikke. Nej. Hvad var det? 27 sekunder. Okay, jeg sveder virkelig. Du gør det godt. Ja, det må vi sige. Hvor er du irriterende! Ja, nu skal jeg ikke der, mand. Skal jeg mærke. 3 minutter og 30 sekunder, det var godt gået. Hold da, vi kommer dobbelt så langt som Sebastian. Og i virkeligheden klarer han det rigtig godt. Og i virkeligheden klarer han det også bedre, end jeg gør. Tillykke med. Yes! Badass! Vi kan konkludere, at myg, de stikker, og det klør, og nu er jeg ude. Jeg er simpelthen ikke mere. Jeg er ude.